Har du sovet godt? Ja, jeg har sovet fint. Men du bliver nødt til at tage afsted nu her. Jeg skal til jobsamtale. Hvor skal du søge nu? Det er lige meget. Det skal vi ikke tage dig af. Men jeg får et job snart. Vi trykker sædler, fuck af kopien. Træt af kolde nætter, hvor er min dyn? Så blev den hen til røven, fucking stram. Hun kunne da godt knippes for sindssygt bagfra. Hold nu din fucking kæft, tag sur det her pis. Fuck, jeg magter ikke det her pis. Lad os tage Føtex og købe nogle bajer. Ja, fandme ja, lad os købe Føtex, vi skal have nogle bajer. Det bliver nødt til at sige. Lad os fucking rulle derinde. 2 sekunder, drenge, jeg skal altså lige have nogle andre bukser på. Ej, vi ses. Ja. Plan, hvorfor skulle jeg være andet? Og det vil jeg være til den dag, jeg bliver knaldet. De andre, de sælger der sjæl, de forbandet. Det er derfor, jeg kun holder mig til min sandhed. Skud episoder, skud på din ruder. Mennesker har glemt, at det er Gud, vi betroer. Imens de forventer, at kugler flår hoveder. Så venter jeg spændt på din gutter og forstå mig. De ender fortæller, de yngre, om de skal sælge eller pynder. Sædler der gemt i mine hønder. Tænk dig om, før du begynder. Tænk dig om, før du begynder. Selvom de vil stoppe mig, får de aldrig lov til. At se mig som offer. Knap, når jeg går hovedet. Tænker på mine sædler, vil lave penge på alt. Og gutter, prøv at se, vi kan se hvor der er kom. Kom, lad os tørre. Og jeg ser de snakker, og gør mig ingenting. For vi kom fra hovedet, og sædler helt omkring. Og jeg ser de snakker, og siger mig ingenting. For vi knokler hovedtryk, og sædler helt omkring. Selvom der er hovedpine hver dag, bror. Hun har opkoldt sved på mit name, bror. Som om hele verden sætter tag, bror. Kig frem og tilbage, bror. Stadig regninger, der skal betales, min bror. Kan jeg ramme dig, hvis det går galt, min bror? Om du arbejder vidt eller laver den sort. Stadig fuck out, tryg til at slag, min bror. Loyalitet til min klan, bror. Mon frère. Hold din ryg imod mod, mon frère, mon frère. Hold dit ansigt, kommer flere, mon frère, mon frère. Alt omkring bliver censureret, mon frère, mon frère. Mellem fær og i verden, mon frère. Salut. Var du til festen i torsdags, eller? Ja, men så du mig ikke? Nej, jeg så dig faktisk ikke. Det er fordi, du er fucked i hovedet, mand. Du er helt fucked, du er. Og torsdagsfest. Altid, bro. Altid torsdagsfest. Hej, James. Hvem er det der? Hvad fuck er det der? Gik det godt på jobsamtalen? Ja, nå, det er ja. Det er hende med den gode røv, hun kan sgu godt huske. Nej, ja. Ikke nu her, ikke nu her. Vi tager den senere. Ghost before us. Ghost before us. Det er ked af dig, jeg ved ikke lige, hvad fucking lever. Gider ham simpelthen ikke mere. Jeg synes, han er så tarvelig. Jamen, så let's go. Ja. Jeg ved ikke, hvor hun er. Seriøst. Nå, men to sekunder. Nej, det er ikke noget. Men gutter, jeg skal altså lige ud og pis. Vi tager det lige senere, ikke? Ja. Anna, kan vi ikke lige snakke sammen? Jo, så snakker vi med ham. Hvad er det, du vil? Jeg kan forklare, at det er ikke noget sådan... Det er fint nok. Altså, jeg undskyld, men jeg har bare ikke fortalt den. Jamen, hvorfor har du ikke sagt noget? Hvad er det, du laver? Er du på stoffer? Nej, det kunne jeg ikke finde på. Det ved du godt. Det tror jeg ikke. Hvor? Prøv at tage dine briller af. Nej, jeg vil ikke. Hvorfor ikke? Fordi det er ikke noget. Ikke noget, du skal bekymre dig om. Ja, det gider simpelthen ikke være en del af. Anna, vent, jeg kan forklare. Lad mig så være. Fuck, hvor er der? Hallo?
sket? Ja, min kæreste slog op med mig. Nå, var det det? Var det kælling? Ja. Kæreste? For helvede, ja. En kæreste? Ja. Fuck! Du har sgu da aldrig nogensinde fortalt, at du har en kæreste. Nej, det er fint. Hold nu kæft. Hvad siger du? Shoot. Ved du hvad? Du skal bare lukke røven! Fanden det? Det ved du hvad? Det er slut det her! Hvorfor? Nikolaj, kom, vi skrider! Fuck ham! Fuck ham! Vi skrider! Fuck det, mand! Venlig! Pisse!